du sidder der igen. Jeg kæmpe tale. Laura, Hvad? har du spist din madpakke i dag? Nej, jeg var ikke sulten. Sig mig engang, har du overhovedet fået mad at spise i flere dage? Hvad er der sket? Jeg er besvimet derhjemme, Ja. og jeg er bange for, at hun ikke har spist i flere dage. I hvert fald vejrtrækning og puls. Det er ganske fint. Jeg lytter lige en gang. Vi må lige have hende over, så hun ligger ordentligt. Skal vi se. Kommer lige rundt der. Så. Ja. Det er fint. Ja. Hvad siger du, der er sket? Jamen, hun besvimede derhjemme, og derfor så tænkte jeg, så må det hellere komme afsted hurtigst muligt. Men jeg er bange for, at hun ikke har spist i flere dage. Det er yderst bekymrende. Ja, hun ser heller ikke særlig rask ud. Nej, okay. Så vi skal have lavet en masse prøver. Det bliver vi nødt til. Okay. Det ser alvorligt ud. Ja. Jeg kan jo ikke udelukke, at det er kræft, vi skal have undersøgt for. Det er ikke glad for at høre. Hvad skete der? Prøv at se, du sidder der igen. Jeg kæmpe tale. Utroligt. Det er jo helt normalt nu, jo. Du ser da også meget pænere ud. Der er jo mange flere farver i kinderne. Hva? Det var da utroligt. Vi skal have lavet nogle nye test, fordi jeg tror, at du er blevet rask. Hvor dejligt.